Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, som handler om idealisme og materialisme. En af mine gode venner, som ser mine videoer, var så rar at stille mig et spørgsmål, som jeg vil forsøge at besvare. Og spørgsmålet det lød, Jakob, er du idealist? Og idealist, det er jo det modsatte af at være materialist. Og jeg kom til at tænke lidt på de her begreber. Du ved måske, at idealisme og materialisme, det er to forskellige skoler, retninger i filosofien. I princippet kan du opdele alle filosofer, eller i hvert fald en stor del af dem, i idealistiske og materialistiske filosofer. Den gamle græker Demokrit, der mente, at alting bestod af atomer, er han var udpræget materialist, ultramaterialist. Karl Marx, han var også materialist, for han mente, at de økonomiske forhold var det, der skabte samfundets udvikling. Altså den materielle basis for samfundet var det, der styrede samfundets overbygning. Omvendt så har vi idealister som for eksempel Kant eller Schopenhauer, sidstnævnt, da han mente, at verden består af vilje, eller Hegel, som Karl Marx i hvert fald mente var en form for idealist. Ja, idealister, det er jo i princippet dem, der tror, at verden er skabt af idéer, af menneskets tanker og forestillinger og målsætninger. De skaber verden. Materialister, det er dem, der tror, at menneskets forestillinger og idéer og ideologier, de er skabt, de er en afspejling af den materielle økonomiske basis, som samfundet hviler på. Realiteten er jo, at der er en sammenhæng. Der er kun meget få mennesker, der er ultra-idealister eller ultra-materialister. Hvis man tror, at mennesket udelukkende består af atomer, verden består kun af atomer, idéerne, det er også bare en form for atomer. Ja, det er der nogen, der tror på. Demokrit, han var nok en af dem. Der er også nogen i nyere tid, det kan man kalde ultramaterialister. Jamen, så er der ikke noget, der hedder ånd. Og når mennesket ikke har nogen ånd, så har mennesket ikke en fri vilje. Og når mennesket ikke har en fri vilje, så er der ikke noget, der hedder godt og ondt. Så derfor tror jeg, at de fleste vil forkaste den tanke, at der kun er materie, der kun er atomer i den her verden. Nogle kalder også den slags tankegang for fysikalisme, altså den idé, at alt i verden kan undersøges med fysikkens metoder. Det kan det helt bestemt ikke, fordi mennesket er levende. Dyrene er levende, og fordi vi er levende, så er vi noget mere end bare atomerne. Vi udvikler os og handler ikke bestemt af nogle naturlove, af de naturlove, der bestemmer atomernes bevægelse i forhold til hinanden. Vi har en vilje, en fri vilje. Og den har vi, fordi mennesket, ligesom alt andet levende, har en ånd. Så derfor er jeg selvfølgelig ikke ultramaterialist, og jeg er heller ikke ultraidealist, for jeg tror, at verden eksisterer, og jeg tror også, at den fysiske verden eksisterer, og jeg tror, at min krop består af atomer, og jeg tror, at årsagen til, at jeg snakker dansk, det er, fordi jeg er opvokset i et land, der hedder Danmark. Og årsagen til, at jeg har den og den kulturelle baggrund, det er, fordi jeg er opvokset under de specifikke historiske omstændigheder. Så derfor er jeg selvfølgelig hverken ultraidealist eller materialist. Men jeg er derimod dialektiker. Dialektik. Det var det, som Karl Marx mente, at Hegel havde udviklet, og på bag Hegel havde udviklet det på grundlag af tidligere filosofer, og Karl Marx forsøgte at videreudvikle det, og senere Lenin og andre kommunister forsøgte at videreudvikle det yderligere. Men dialektikken er jo den tankegang, der kommer af ordet dialogo,
samtale, det er den tankegang, at der er en vekselvirkning mellem det ideelle og det materielle. Altså, mine idéer er i høj grad en afspejling af de materielle, økonomiske, sociologiske forhold, som jeg er opvokset under. Men jeg er også i stand til at præge de sociologiske forhold, præge min egen verden, præge det samfund, jeg lever i, præge mine omgivelser og præge andre mennesker gennem de handlinger, jeg laver, besluttet af min frie vilje. Så derfor er min egen filosofi dialektikken, og hvis spørgsmålet så lyder, jamen er du så dialektisk idealist eller dialektisk materialist, som Karl Marx påstod, han var, så vil jeg sige, at jeg er nok mest dialektisk materialist, og det er fordi, at jeg tror, at den væsentligste måde at forklare kulturelle og sociologiske udviklinger, det er ved at se på den teknologi og den historiske økonomiske udvikling, som eksisterer i en given periode. Vi ved alle sammen, at Karl Marx, han studerede industrialismens fødsel i Das Kapital, hans hovedværk. Der beskrev han udviklingen af dampmaskinen, specielt i England, og hvordan den havde indflydelse på arbejdernes vilkår, på de økonomiske forhold, man levede under, på arbejdsdagens sammensætning, og dermed på hele det kulturelle billede i midten af 1800-tallet. I dag kan vi jo tænke på udvikling af internet, udvikling af mobiltelefoner. Det er jo teknologier, altså udviklinger i samfundets materielle basis, som har skabt stor effekt på den ideologiske, den idémæssige overbygning. Det siger sig selv, at når du ser det her, så kan det jo kun lade sig gøre på grund af internet. Så hvis du i en eller anden udstrækning bliver inspireret af det, jeg siger, så er det jo et udtryk for, at den materielle teknologi, den er i stand til at bære idéer frem, som man ikke tidligere var i stand til at kommunikere så effektivt, som man kan gøre det i dag. Så jeg vil beskrive mig selv som dialektisk materialist, men det betyder ikke, at jeg tror på alt, hvad Karl Marx har skrevet. Det gør jeg helt bestemt ikke. Men lad os se lidt på forholdet mellem idé og materie, mellem ånd og atomer, sådan kunne man måske også sige det, mellem idealister og materialister. Vi kan jo starte med at tage et af de nøgleord, jeg har skrevet her. Det hedder protestantisme. Du ved jo godt, at protestantismen den blev udviklet af Martin Luther. Han var i hvert fald den første, der blev kaldt protestant. Han frabad sig selv at blive kaldt protestant, men det blev han alligevel. Og eftertiden, der er han blevet regnet for protestantismens fader. Martin Luther havde den idé, at verden var delt mellem det guddommelige rige og det jordiske rige. I det jordiske rige, der skulle fyrsterne og kongerne bestemme. I det guddommelige rige, ja, der skulle det selvfølgelig være vor herre, der bestemte. Så han delte altså mellem den åndelige verden og den materielle verden, for han regnede den verden, vi lever i, for at være især materiel, og han mente slet ikke, at mennesket var i stand til at lave gode handlinger, og han mente heller ikke, at vi havde en fri vilje, så han mente reelt, at mennesket var styret af de fysiske lovmæssigheder, som bestemmer atomernes interaktion med hinanden. Så protestantismen har altid været præget af, at man ikke har nogen idealistiske forestillinger om, hvordan livet skal leves, hvordan verden skal være. Man har ikke nogen specielle ønsker om at bede til Gud eller bede om Guds tilgivelse eller hjælp, fordi man mener, at der er en form for, adskillelse mellem den verden, Gud lever i, og den verden, som menneskene lever i. Og menneskene er uden en fri vilje, det vil sige, de er styret af atomerne, de er rent materielle væsener. Det er den lutherske protestantismes væsen.
Der findes så mange forskellige måder at udlægge det på, men alle disse måder bygger på det her grundkoncept om, at mennesket er et materielt væsen. Af samme årsag mente Luther heller ikke, at når mennesket var dødt, så kunne menneskets ånd blive adskilt fra kroppen og gå til himlen, sådan som katolikker altid har ment, og også mener de i dag. Det forkastede han. Han sagde, ånd og materie, alt hvad der er i kroppen og den eventuelle sjæl, der måtte være, det forgår ved døden. Og det vil kun blive genskabt den dag, Jesus kommer tilbage. Og som du ved, er Jesus endnu ikke kommet tilbage, så det vil sige, at henhold til lutheranismen, er alle mennesker, der døde hidtil, vores forfædre, dine og mine forfædre, de er væk og borte. Det nytter ikke at bede for dem eller bede til dem, for de eksisterer ganske enkelt ikke mere. Det var protestantismen. Når du kommer over i katolicismen, så mener katolikker på mange måder det modsatte af det, som lutheranere mener. Jeg vil ikke gennemgå det i detaljer, for man kan ikke sige, at katolikker nødvendigvis er idealister. Katolikker er godt klar over, at verden er skabt af en materiel basis. Og hvis man tager liturgien i den katolske messe, så er den jo præget af alle de bevægelser, bønner, knæfald og korstegn, som messens deltagere laver. Og når man laver de her bestemte bevægelser, nærmest ligesom et teaterstykke, som menigheden laver, opfører fælles under ledelse af præsten selvfølgelig, så er det et udtryk for, at man mener, at menneskets krop er i stand til at styre menneskets ånd, i hvert fald at præge menneskets ånd, så man kommer i en mere spirituel, en mere åndelig og en mere transcendental stemning, når man laver de her øvelser, frem for hvis man bare sad på en stol og kiggede ud i luften. Der er noget, der hedder naturlig teologi. Der er også noget, der hedder naturlig etik. Det kender vi tilbage fra gamle græske filosofer, og der er også nogle moderne filosofer, der tror på det. Ideen af det er, mennesket i sin natur vil have tilbøjelighed til at leve efter og at genskabe visse etiske normer. Af den simple årsag, at det er menneskets natur at ville overleve, og når man gerne vil overleve, så kan man selvfølgelig gætte sig til, at andre også vil overleve. Og hvis man har en familie, fordi man gerne vil have børn, jamen så er det jo en fordel, hvis både familien og børnene overlever. Så dermed har vi allerede det uomgængelige bud om, at du må ikke slå ihjel, som står i Bibelen flere steder. Det er et udtryk for den naturlige teologi. Vi må ikke dræbe, hverken dræbe os selv eller dræbe andre. Og der kan man se, hvordan det etiske, det ideelle krav om ikke at slå ihjel, det indvirker på det materielle, altså på vores adfærd i forhold til os selv og andre. Og omvendt, hvordan vores egen adfærd i forhold til os selv og andre, den skaber et billede, en vision, som i filosofiens sprog kan blive kaldt en etisk vision eller en regel, om hvad vi må gøre og hvad vi ikke må gøre. I det her tilfælde, vi må ikke skade andre. Vi skal være mod andre, ligesom vi ønsker, at de skal være mod os selv. Og vi må selvfølgelig ikke slå andre mennesker ihjel. Lad os nu gå videre til det punkt, jeg har skrevet her. Der står frihed og naturlove. Der er en dialektik, en vekslen mellem frihed og nødvendighed. Det var en af de dialektikker, helt beskæftigede sig med. Nødvendigheden, det er den, som er fastlagt af naturlovene, der er uomgængelige, ikke kan laves om. Vi bliver klogere og klogere, som videnskaben, som fysikken og biologien udvikler sig. Vi bliver klogere og klogere på, hvordan de her naturlove egentlig virker. Men at de virker, det er der ingen, der er i tvivl om. På den anden side, så har vi en frihed til at handle. De handlinger, de foregår inden for nogle bestemte rammer.
ikke kun juridiske rammer. Vi skal køre i højre siden af vejen, når vi kører i København. Og når vi smider en sten op i luften, så falder den ned igen. Det er tyngdeloven, kalder man det. De love bliver vi jo tvunget til at overholde. Hvis vi ikke overholder færdselsloven, så støder vi ind i nogen og bliver slået ihjel, eller også, så får vi en bøde i hvert fald. Så derfor skal vi selvfølgelig overholde færdselslovene. Og naturlovene, dem bliver man også tvunget til at overholde, for ellers så kommer man til skade. Hvis man tror, at stenen bliver oppe i luften, det gør den altså ikke. Man kan risikere, at man får den i hovedet, hvis man ikke kommer væk i en fart. Så vi er nødt til at acceptere naturlovene, og også de sociale love, som samfundet har skabt, og som er en del af den nødvendighed, den nødvendige regulering af samfundets organisme, som der nødvendigvis må være for at varetage samfundets borgeres interesser. Men der er en frihed mellem, en dialektik mellem frihed og nødvendighed. Altså, vi kan handle inden for et bestemt spektrum af muligheder. Jo stærkere man er, jo klogere man er, jo rigere man er, jo flere muligheder har man for at handle inden på mange forskellige måder. Jo sværere man er, jo mindre intelligens man har, jo færre sprog man kan tale, jo færre penge man har, jo færre muligheder har man også for at handle. Men vi har alle sammen friheden inden for et bestemt spektrum af valgmuligheder. Og hen mod livets slutning bliver de her valgmuligheder færre og færre i takt med, at vores helbred bliver dårligere. Så kan vi måske ikke løbe og springe mere, så vi kunne dengang vi var yngre. Lad os snakke lidt om det gode liv og lidt om rigdom. Når jeg lige skal runde af med frihed og naturlov, så er årsagen til, at jeg nævner det selvfølgelig, at idealister vil altid understrege de muligheder, vi har via vores idéer, via vores tanker for at gøre noget godt. Mens materialister vil sige, at du har ingen muligheder for at gøre noget godt. I virkelighedens verden har vi altid mulighed for at gøre noget godt. Men mulighederne kan være større eller mindre, afhængig af de forhold, som jeg nævnte før. Altså, hvor stærke er vi, hvor intelligent er vi, hvor raske er vi, hvor gamle er vi, hvor velhavende er vi. Nogle mennesker har store muligheder, andre har færre. Vi er alle sammen tvunget til at underordne os de biologiske og de sociale og de fysiske naturlove. Men i anerkendelsen af den, indsigt i nødvendighed, det er forudsætningen for frihed. Det var Hegels måde at formulere det på. Frihed får man gennem indsigt i nødvendigheden, gennem at forstå det, der ikke kan forandres, og gennem at bruge kræfterne på at arbejde med at ændre det, først og fremmest i sig selv, men også i den udstrækning, man kan, ændre omgivelserne til det bedre, ja, men man kan kun gøre det inden for nogle bestemte grænser. Hvad er det gode liv? Hvad er rigdom? Det gode liv, det er det, vi får, når vi har indsigt i nødvendigheden, i den udstrækning, vi kan få det, forstår, hvilke muligheder vi selv har, og hvilke begrænsninger vi selv har. Vi skal ikke være materialister eller idealister. Og når du ser på firkanten her, jeg har sat op, så kan du se, at der er forskellige former for idealisme og materialisme. Der er noget, der hedder filosofisk idealisme, og der er noget, der hedder etisk idealisme. Og på samme måde er der også noget, der hedder etisk idealisme og etisk materialisme. Så hvis vi tager etteren her, det er altså etisk idealisme. Det betyder det, at menneskene tror, at der er nogle etiske værdier, nogle livsforhold, nogle handlemåder, som man skal indrette livet efter. Det er en form for etisk idealisme, og hvis man specielt understreger de store muligheder, som man har for altid at gøre det gode,
så er man etisk idealist. Hvis man er filosofisk idealist, så tror man, at det er idéerne, der styrer verden. Det var det, som Schopenhauer troede på. Det er viljen, der styrede verden. Hvis vi går herned i materialisme og ser på etisk materialisme, så er det mennesket, så er det mennesker, der lægger vægt på at tjene så mange penge som muligt, have så store biler, så store huse, så store ure, så mange statussymboler som muligt, som de kan, undskyld jeg siger det, prale med og vise sig over for omgivelserne med. Det er det, man kalder etisk materialisme. Nogen vil sige, at det er en tom tilværelse. Ja, andre vil sige, at hvis du siger sådan, så er det bare fordi, du er misundelig. Okay, men der er i hvert fald nogle mennesker, der lægger stor vægt på ikke alene at have økonomisk rigdom, men også at demonstrere den for andre. Hvis vi tager den filosofiske materialisme, ja, så er det den tidligere omtalte Demokrit, der troede, at alting var lavet af atomer, altså der kun var den fysiske verden, der eksisterede ikke andre. Eller Karl Marx, der mente, at idéerne udsprang af de materielle forhold. Ja, der findes altså fire forskellige tankesæt, som har at gøre med idealisme og materialisme, afhængig om, hvorvidt vi tolker det filosofisk eller etisk. Det spørgsmål, vi alle sammen bliver stillet over for, det er jo, hvordan vi vil leve vores liv, og hvad godt vi kan bidrage med for at gøre verden en lille smule bedre, end den ellers ville have været, hvis vi ikke havde eksisteret. Det er egentlig den eksistensberettigelse, vi har. En af de letteste måder at besvare det spørgsmål, det er jo ved at have børn, man kan opdrage og gøre det gode for. Men også, når man ikke har børn, har man mulighed for at gøre det gode. Der er masser af behov ude i verden for mennesker, der vil gøre det gode, både i de rige lande i Skandinavien og Europa, og i de fattige lande i Afrika og andre steder ude i verden. Tanken om forholdet mellem idealisme og materialisme, det er en form for filosofisk overvejelse, som vi alle sammen bør gøre. Og jo bedre indsigt vi får i vores egne reelle muligheder, jo mere målrettet og succesfuldt kan vi handle og opnå de mål, som vi sigter mod. Derfor er filosofisk indsigt og spekulation over det meget, meget fine spørgsmål, som min ven stillede til mig. Er du idealist? At spekulere over det spørgsmål, det er meget værdifuldt. Så jeg siger endnu en gang tak for spørgsmålet, og held og lykke for jer, der lytter til det her, med jeres egne eksistentielle overvejelser, ikke kun for at finde ud af, om I idealister eller materialister, men også for at finde ud af, hvordan vil I bruge det til at få succes i den her verden. Og ved du, hvordan man får succes? Ja, sagt meget kort. Det gør man ved at gøre gavn for andre mennesker. Tak fordi du lyttede.